Ej. Tak. Så kunne det sætte sig ned. Hej alle sammen, mit navn er Per Kasper. I dag der skal vi spille en Road to Global game. Det er et game fra min livestream, fra min 12 timers livestream faktisk. Husk lige at gå ind og følge min Twitch, twitch.tv/kasperlu. Vi prøver at gå ind til Global, og det var simpelthen et overpass game, som jeg synes egentlig var meget fint, sådan relativt. Okay, nu, der er et par tips, der er sådan nogle vinkler, jeg godt kan lige holde lidt, som man ligesom kan se lidt af. Ikke fordi jeg er god. Se videoen, det vil være nice, og ellers så er der ikke meget andet at sige, end at smide et. I skal ikke smide noget. Ikke meget mere end at sige, end at nyde videoen. Spørgsmålet er jo så, om vi ranker op nu, mod. Det kan jeg fuld global team og sådan noget. Hej, MVP der! You are not my friend. You are my brother, my friend. I love you! Don't fight, dude. En kort rød. Ja, kort en. Og det er free, det er free, Tyrone! Nice. Jeg ved ikke om det er sidste, der er hak og rundt i gulvet. Jeg stinker. Sidste er måske sådan, hallo Pilsen. Nice. Okay. Jeg kommer. Eller nej, du får bare ikke sætter på mange, du nu har fået. En kon. Sidste kon. Jeg vil også i gang, jo. Så er det global, drenge. Ja, jeg dør her. Ah. JC, tusind tak for dit sub. Kan vi få noget hype i chat for JC, mand? Kasper bag først, da. Nice. Lang, lang. Lang, lang ude. Ja. Ej. En party. Og mens. Ja, party, party. De er inde 12 nu. Jeg kommer. Der er en, der er et HP, der monster. KB. Sejt sidste. Glandere. Ej, han sad i kon. Han er low. Fuck ham. Fuck ham. Er det nok? Midt. Jeg holder bare, så de kan komme B. Han er død, han er stået close. De ved godt, jeg kommer her. Skal jeg peak'en, eller synes jeg skal vente? Han er stået sådan her på side. Let's go. Det, skal bare, det er dig, der carrier nu jo. Det sker ikke hver dag. Det skal fejres. Det er global game, det her. Skal du have den her? Ja. Er det ikke dig, at spille AV Target? Jo jo. Tak. Så må man lige give noget igen. Hallo? Jamen, så får jeg vel det gratis winning. Target, har du lyst til at droppe den her gang? Der ligger navn bag dig. Hvad vil du have? Ja, nu har jeg fået. Ja, det er godt, der er andre, der kan droppe mig, hva? Midt. Ej! Skadet 83, hvordan? Er han ikke skadet mere? Jeg vil pige monster. Grus. Ja, de kommer op grus nu. Truck en. Der er en, der lukker kort, der døde kort. What? Hold, jeg troede, han var helt her blank. Han gik åbenbart tilbage. Fair nok.
noget party. Felix, nu. Sygt. Det kan godt være, at de er opgrunds. Ja, er der ikke nogen, der har mist? Nej, vi har bare holdt langt af det. Okay. Og jeg kan mega godt lide at holde den her måde på. Fordi de går næsten altid der imellem. Kom nu! Svisk. En er på side. Short. Ej, de booster APC, 2 APC. Ej, jeg blev for greedy der, det må jeg ærlig indrømme. Jeg vil bare ikke have nogen USP, eller clockkits. Åh! Ja. Sidste toilet med AK. Nice. Short med travlt af. Jo, der er noget af et one-tap, hva? Ja. Det er faktisk sådan, altså... Okay, jeg vil ikke sige, at den er fed, men jeg kan godt lide at take it, den her. Fordi den er jo lidt eksklusiv. Det er ikke alle, der lige har den sådan en safety. Man ser den ikke så tit. To A, bare gå væk. Chuck og... Bank. Han er så heldig. Holder bagfra. Han er lang. Nej, bang. Nice. Sidste lang. Jeg venter bare. Jeg burde ikke peek. Let's go. You are not my friend. MVP der! Oh my god. Tusind tak for det, MVP der. De her skal score der. Gud far, du har ham. Jeg har kønne, ja. Inside. Det var bare mit kæld. Hvis jeg ikke var stoppet af den der. Sådan. Og vi afslutter det her. Jeg vil ikke tjekke det. Nej, for fanden. Stadig ikke global. No. Tyrone heller ikke op. Hvorfor er det hver gang jeg kommer i Supreme, så er det i fucking dårlig game. Tusind tak fordi du så med på videoen. Det sætter jeg kæmpe stor pris på. Hvis det var du godt kunne lide den, så smid videoen et like. Eller en kommentar med hvilken video jeg skal lave næste gang. I må som altid gerne komme med idéer. Og ellers så husk at tjekke min Twitch ud nede i beskrivelsen. Og så ses vi bare igen en anden gang. Adios.